10,223, styrt 10,067 og en totaltid på 10,19. Vinderen var altså Jakob Hans Starlet i banen nummer 2. Der kommer Vasses. Nu kommer han. I bane nummer 1, der var der vogn nummer 803. Reaktionstid nummer 431. I bane nummer 2, der var der vogn nummer 104, en Opel Kadett C. Reaktionstid nummer 0,435. En kørtid på 8,802 og en totaltid på 9,237. Vinderen blev altså vores Opel med vogn nummer 803 i bane 1. Nu kommer det grønne. Han havde samlet 9,8 og finder en Her spillede han altså som har vogn 413. Den førte han i bane nummer 1 med en reaktion. Han rykker da meget af den røde på 10,278 og en totaltid på 10,502. Vinderen den med Thyrsen i hans sødbil